Jeg angrer intet. Jeg har faktisk ikke tal på, hvor mange mennesker jeg har slået ihjel. Jeg slår dagligt folk ihjel i mine tanker. Jeg vil godt kunne regne efter, hvor mange jeg har slået ihjel på skrift. Men hvis vi skulle tage dem med, som jeg sådan forestiller mig, at have slået ihjel, så er det ret mange. Ikke fordi jeg er specielt sådan hævngærig eller morderisk anlagt, men det er jo sådan en slags hobby, det der med at slå folk ihjel på nye spændende måder. Min næste bog bliver første bog i en ny serie, som handler, som også er krimi, og som i højere grad handler om min egen familiehistorie. Så jeg trækker plottet og karaktererne endnu tættere på mig selv. Jeg hedder Katrine Engberg, jeg er krimiforfatter, og du kan læse og lytte mine bøger hos Mofibo.